Undskyld. Kan du fortælle mig, hvad der sker lige nu? Det er til Frederiksberg Lokal TV. Ja, okay, det er fint. Der har været hele en gryde, og den er smukket. Præcis. Og tilbage med det. Frederiksberg Brandvæsen bliver nedlagt her per den 1. januar. Prøv at fortælle lidt om det. Det bliver ikke nedlagt, fordi vi siger, at vi består på stationen stadig med de ildløskøretøjer og brandkøretøjer, vi har. Men det helt skyldes, at vi bliver sammenlagt med nogle andre kommuner. Tilbage i 2014 indgik man en aftale med den daværende regering og med KL, som betød, at vi gik fra 87 beredskaber på landsplan til og med 20 beredskaber på landsplan. Man bliver nødt til at slå rigtig mange brandstationer sammen under et i stedet for. For vores vedkommende på Frederiksberg betyder det, at vi har indgået en aftale med København og med Tårnby Dragør og med fem Vestegn kommuner. Og der lægger vi sammen til et beredskab. Det vil sige, at det er 9 kommuner. Men for lige at præcisere det, så er der en lille krølle på det i øjeblikket, fordi at Tårnby har meldt sig ud af fællesskabet. Og det har de gjort på grund af noget politisk uenigheder. Så det er baggrunden for, at vi nu i øjeblikket arbejder på en sammenlægning af 8 kommuner i stedet for. Men hvad kommer det til at betyde for Frederiksberg-borgerne? Er det tale om at spare her? Ja, men man kan sige, at det her er jo langt hen ad vejen en spareøvelse, fordi når man sammenlægger kommunerne på den her måde og prøver at lave nogle synergier på tværs af kommunegrænserne, så giver det en besparelse. Så selvfølgelig er det en besparelse, der står i sigt. Men det ændrer ikke på det serviceniveau, som vi i øjeblikket har over for de borgere på Frederiksberg, eller for den sags skyld i nogle af de andre kommuner. Det drejer sig om, det er sammenlægning af administrationer. Det er synergier på tværs af kommunegrænserne, så vi ikke sidder og siger, at nu kører vi kun til grænsen, men at vi i realiteten kører hen over grænserne, hvis det giver mening for nærhedens skyld. Der hvor den største ændring nok vil komme, det er, at vi på sigt ændrer navnet Frederiksberg Brandvæsen, hvor der i stedet for kommer til at stå hovedstadens beredskab. Er det kun brandvæsenet, der bliver anderledes, lukker ambulancetjenesten for eksempel ned? Nej, det gør det ikke. Altså, det er sådan, at for et lille års tid siden, der udbød man jo ambulancetjenesten igen. Den her aftale, som Frederiksberg har kørt på, er jo en begrænset løbetid, der har været. Og det betyder jo, at vi har kørt og skal køre indtil den 31.1.2016. Det er den aftale, vi har haft med Region Hovedstaden. Men den kom i udbud sidste år. Og den tabte vi på Frederiksberg, og tabte den på den her måde, at Københavns Brandvæsen gav et bud, der var mere effektivt og mere billigt til Region Hovedstaden, og det har de valgt. Og det forholder vi os selvfølgelig til her. Men af det så sagt, så har vi nu indgået en aftale med det hovedstadens beredskab, som er det nye beredskab i vores store region, at ambulancetjenesten overgår til det nye selskab. Så det kan godt være, at Frederiksberg har tabt ambulancetjenesten, men når det så er sagt, så bliver det en del af hovedstadens beredskab, altså vores allesammens beredskab i hovedstaden. Så ambulancetjenesten kommer til at bestå, også på Frederiksberg. En af de store krav, der var fra regionens side, det var, at ambulancerne skulle være placeret centralt på Frederiksberg, og man har ikke nogen planer om at flytte ambulancerne fra vores nuværende adresse på Hovedsvej, så de kommer til at bestå her med det samme antal ambulancer, som der hele tiden har været. Så borgerne på Frederiksberg vil i det her tilfælde heller ikke mærke nogen forandringer overhovedet i, at der er færre ambulancer, eller der ikke kommer nogen, eller de kommer langt væk fra. De vil komme fra Frederiksberg Brandstation, som de hele tiden har gjort. Men igen ændrer vi jo på vores navn. Så der kommer ikke til at stå Frederiksberg Brandvæsen på siden. Der kommer til at stå hovedstadens beredskab. Og så håber vi jo alle sammen på, fordi vi er så glade for Frederiksberg, at et eller andet sted på bilerne kommer der til at være et navn, et logo eller noget andet, som giver en mening om, at det er Frederiksberg, der stadig kommer kørende og hjælper borgerne på Frederiksberg. Jeg vil ikke glemme med at tænke på, at fra 80 beredskabstjenester og så ned til 20,
Er det udelukkende administrationen, der bliver sparet på, eller er der funktioner, der bliver sammenlagt? Jamen, der hersker ikke nogen tvivl om, når man laver en spareøvelse, så vil det gå ud over områder. Men når det er sagt, så vil man fastholde serviceniveauet. Det er jo sådan, at man i alle kommunerne har lavet en risikobaseret dimensionering, og det betyder, at man går ind og kigger på, hvad er det for nogle risici, der er i en kommune. Og så dimensionerer man sit beredskab efter det, om der skal holde en bil eller 8 biler. Og når man kigger på antallet og tætheden på Frederiksberg, så ændrer det sig på den måde ikke noget. Så det er klart, at man kigger, når man kigger sådan over, eller ser på det over hele landet på 87 beredskaber og ned til 20, så vil det alt andet end lige også komme til at gå ud over nogle stationer et eller andet sted. Borgerne på Frederiksberg vil ikke opleve en serviceforringelse under nogen omstændigheder. Det har ligget vores borgmester meget på sinde at sikre, at den her service, som der har været for Frederiksberg-borgerne, siden vi startede for over 100 år siden, at den bliver bevaret. Så det fastholder vi, og det var en af de krav, der blev stillet fra borgmesterens side i forhold til hele den her forhandling om det nye beredskab, og om vi vil indgå i et samarbejde med de andre kommuner. Det var den her identitet i forhold til Frederiksberg selv selvfølgelig, men lige så meget i forhold til at sikre serviceniveauet vil blive det samme, eller i hvert fald uændret. Og det er den forventning, vi også har til det nye beredskab, når vi starter den 1. januar. Vi har fået ansat en ny direktør, som er den nuværende beredskabschef i København, Jakob Andersen. Og han bliver ansat her fra den 1. august. Og der har vi alle sammen forventninger om, at han nu har sat sig i stolen, og han er faldet på plads, at han sætter sit eget hold. Sætter sit eget hold på den her måde, at han finder sine chefer, som han skal have omkring sig, og alle sine ledere. Og der er det jo her, at vi har muligheden for at byde ind med de kompetencer, vi hver især har. Og så har vi alle sammen tro på, at så skal det nok lykkes i den sidste ende.